er det den 22. december. Er I klar til at åbne lågen? Det var godt, børn. Er du også klar, Billy? Hov, ah, sikke en kære tøjjulemand. Tror du, tøjjulemanden er på hylden, Billy? Den er da så sød, hva' Billy? Hvad er der, Billy? Har du fået en god idé? Ja, selvfølgelig, Billy. Julemanden har jo briller. Det var sørme fint, Billy. Så kan tøjjulemanden meget bedre se alle de glade børn. Kan I vinke til tøjjulemanden, børn? Men hov, der manglede jo 4 gaver i juleposen i går. Nemlig en risengrødsske, en kanelskål, et par julemandsbriller og et julemandsbælte. Monville og Viller har lagt det tilbage på hylderne. Sørme så! Se nu der, Billy. Der var kanelskålen. Og der var julemandsbrillerne. Nemlig. Godt fundet, Billy. Julemandsbæltet var jo lige der. Havde I også set det, børn? Så mangler vi vist bare risengrødskeen. Derovre, Billy. Det er Viller og Viller, der er på spil igen. De gemmer den for dig. Ej, de kan slet ikke lade være med at drille, hva' børn? Nå, Billy, lad os se at få skeen ned i juleposen, så den er klar til julemanden. Tusind tak for hjælpen i dag, børn. Nu har vi vist alt, hvad vi manglede i juleposen, og kan sige farvel og på gensyn i morgen, og rigtig glædelig jul. Hjælp Billy igen i morgen, så julemanden også kan få gaver til jul.